blive kendte for ligesom at remix andres numre, og her i aften, der er I nomineret for jeres helt eget nummer, Dybt Vand, som I selv producerer. Er der forskel på at være nomineret for noget, man selv producerer, og noget, man remixer til andre? Ja, meget, meget. Altså, vi er jo selvfølgelig stolte af alt, hvad vi laver, men når det er ens eget nummer, så er det en helt anden følelse. Altså, det vil sige, det er højdepunkt for os. Ja, højdepunkt, det var det nomineret, fordi det er et rygklap på branchen, der siger, hey, det er lavet, det er sgu godt.